Hvis du bare er lidt kunstinteresseret, så er det her sted simpelthen noget for dig. Okay, jeg vidste ikke, det her sted fandtes. Skønt er at besøge et galleri i. Det kan godt være, det blæser lidt, men vejret er dejligt. Det, der er super spændende her, det er, at det ikke bare er kunstværker på væggene. Der er kunst i alle afskygninger. Rummene vil jo ingen ende tage. Der er simpelthen så mange rum herinde. Ja, jeg tog min mor under armen for at besøge Art Expo, og vi slutter af med en dejlig gåtur hernede ved søen. Det er altså virkelig et lækkert sted.